Obama eller hvad? Måske lidt. Måske en lille ting. Ja, det kan jeg godt forstå. Har du vokset håret? Lige nu? Nej, det har jeg lige nu. Okay. Skal det ramme det der hø der, eller hvad? Ja. Nej, det ligger der for sjov. Og hvis du tager så kan du også få varme sin dejlige ører. Jeg ved det. Johannes, det ligger der for sjov. Hvad siger du? Det ligger der for sjov. Det ligger ikke der for at skal se sig til. Er det rigtigt? Jo. Ja. Undskyld. Jeg har lavet så dig. Og det var rigtig sådan der. Ja, Katrine ude for den. Hun plejer altså at ramme. Er den ikke sej? Jo, den er så. Den er mega lækker. Den klart også. Den er sikkert god til det. Hvis hun rammer ikke, så er det fedt. Det gør hun. Katrine, du skal hente! Hun er faktisk sådan Karl Smart. Ja, hun bare en kussekys der. Efter skole, så knyt. Det skulle komme fra dig. Ja, det skulle komme fra mig. Miss Pig. Siger du, Mr. Pig? Hvad? Moin. Starter du her i dag, Camilla? Ej, hvor langt var det? Der er løbes. Jeg tror, han helt op. Daniel! Snakker du om ham, eller hvad? Ja, prøv at se ham. Men prøv at se, det ligner bare sådan en stor nørd, mand. Det er den der hat på, mand. Det ligner bare sådan en nørd. Jeg er bare lidt. Prøv at se. Og så de her bukser, der trækker helt op. Nej. Det ser så sjovt ud. Ja, så er det ikke at få mere. Du skal tage på uden, at du skal nok få sikkert. Tror du det? Ja. Så prøver jeg det næste gang. Hvor var kamera? Skal du bare gå ud i bilen? Hvor var kamera? Altså, hallo. Det er mig, Annika. Jeg er bøssikker så. Løb dog! Jeg er i gang mere, men der er bare en lang kø. Stig det ned i jorden, mand. Det er der ikke. Jeg var ude på Danmark og så vinde en masse. Til mig, og ikke noget så over. Ej. Kom så, Michelle! Kom så, Michelle! Kom nu, Michelle, løb! Der kan løbes, hvor der er fladt. Der er også mange. Og vi skal få fandme mig selv på siden. Den er fucking Altså, Thomas! Thomas, du rammer ikke! Du er en taber! Det var for langt. Det var alt for langt. Kom så, Thomas, løbe!
dig, der skød. Nej, jeg hedder hen. Hen nu. Der er nogen, der ikke har prøvet. Thomas, jeg er klar. Så vil vi gerne se en træffer snart. Camilla, altså. Anders han står så langt. Kan de ikke se for dig? Sådan. Det er fint, det er fint. Nej, jeg kan se Lancy. Hej Lancy! Hvor er du rundt? Sig det til Maria. Næste pil. Nordsbæk. Det er han jo. Men jeg kan ikke. Så kameraet væk, ikke lige på sig. Er der nogen læger, der skal prøve? Så er det nu. Der er noget film i 10 minutter, og der er stadig ikke nogen, der har ramt høstakken. Er du så tæt på mig? Ja. Det var ikke mig. Ej, vi pølser dig sammen, Victoria. Det var ikke mig. Det kan lige der skubber mig. Så skubber mig. Det er mig, mand. Jeg kan se det. Jeg kan se det, der rammer ikke også. Så lige når han vil se på mig. Så. Lige at ramme helt til. Så. Filmer du? Jeg kan se det, der rammer ikke også. Så gik bilen ud. Jeg kan godt lide, at Daniel bare står derude. Og er sådan lidt ligeglad med, om han lige ramte eller ej. Det er selvfølgelig ham. Det var ham, der Jeg kan godt lide, at vi også står og snakker, mens den også optager lyd. Jeg tager lige en hurtig film, så jeg kan se, om der er sagt. Hej Anders. Hvad tænder? Eller film hård igen. Nu er det hårdt. Jeg skal panorere herovre. Jeg kan ikke lide det. Jeg kan ikke. Lidt flaf. Jeg panorere herovre. Der er Frankrig-krigen. Nej, det var ikke. Nej, det var ikke mig, der svarede. Det var faktisk enig om det. Ja, selvfølgelig er den varm. Der er ild i. Jeg kan godt lide, at den er varm. Det er jo ikke meningen, at den skal være varm, når der er ild i. Jeg kan også godt lide køen, den bare dernede, men ingen er sat der i.
Nå, Mille! Kan du gå derover? jeg tror ikke. Nej, det er slukket. Ja, Anders. Hvorfor gør du det så ikke bare? Jeg er lille, jeg ved det. Hvor længe har din video været? 12 minutter. Jeg også godt lide også at få en video af Robin. Ikke noget. Vi skal bare sende på den. Hvor det han fik det. Han sagde, at jeg skal slette den. Det gør jeg ikke alligevel. Jeg deler den med min familie, men jeg lægger den så ikke ud på Facebook. Det ville være lidt pinligt for alle dem, der er i det. Jeg skal spørge så mange. Jeg tænker, jeg lægger den ud på YouTube, og så linker jeg den til Facebook. Det sparer tid. Ja, og så behøver du ikke tagge så mange folk. Og den var så for langt. Er de for mig? Jeg har ikke lavet en enkelt. Ja, det er det. Hej, Pasta. Nej. Det ligner, at de har fakler, når man ser det igennem. Bare lige fra, når man går fra det mørke. Nej! Kan du bare sætte den i højt? Det er ikke det, jeg synes, det skal være. Hvor skal jeg ikke være? Der er nu gået et kvarter, og der er stadig ikke nogen, der har ramt høstakken. Ja, jeg regner ikke med, at det sker særlig hurtigt. Hvis der er nogen, jeg regner med, kommer til at få til at lykkes, så Hvis der er endelig nogen, der skulle kunne ramme den, så kunne det vist kun være Katrine. hun er jo også mesterskab. Der er større chance for, at hun hitter den andre. Der slår mig. Jeg har ikke slået dig. Du får! Ja. Hvad sidder du egentlig på? Fuck, hvor folk underlige. Prøv at se, det ligner, at de bare bærer på sådan en fakkel. Nej, vi skal ikke. Hallo, Anders, filmer! Tak for at du snakkede mig. Tæt på. Så tæt på. Anders, lad os filme hinanden. Så er i orden. Så gå ind og gør det. Fuck, det er mærkeligt. Med Gustav. Mega. Og vi har også Karoline med i filmen. Hej. Au! Au! Anders. Hej. Tanja, hun ved ikke, hvad det er. Så går vi tilbage. Ej, hvorfor skal jeg bruge? Hey! Den går ud hver gang, den rammer høstakken. Det er pisse irriterende. Kom nu, der skal I Det vil seriøst være 100 gange. En af mine gode venner. Det vil seriøst være 100 gange nemmere at ramme høstakken, hvis vi havde en hel hadenballe hernede. I stedet for bare en bunker. alle dem, der kommer ind, Anders. Ja, vi gør det. Det er lige for at være med i en tv-serie, hvor du er den, der skal til at beskrive alt muligt. Kommentatoren. Ja. Og Mia skal til at skyde nu. Ikke der. Hun kan ikke finde ud af at ramme. Jeg får bare ondt. Vi kan ikke se, hvordan lander på filmen. Nej. Nej, er en, der ikke er særlig god. Nej. Jeg er stolt. Det er simpelthen på jord. Thank you. Tommet bag. Det ser ud til, at Morten han skal til at skyde nu. Morten, vores gæst på Dybbøl Efterskole. Kom nu for helvede. Og der har vi Johanna. Johanna er fremme. Nu skal Johannes til at skyde. Den anden af gæstelærerne.
Fra cirkus. Masser af mennesker. Skyd. Johannes! Giv agt, der skydes! Skydes! Der skydes om lidt. Kom så, Johan. Så, nu skyder du. Der ramte. Muligvis ikke hele, men den ramte. Så nu har han tænkt sig at sætte den til lortet. Og vi har lige høstakken. Kom så, alt sammen lige. Hvad skal der pisses? Vi har endelig bålet efter godt 20 minutters filmning. Godt skudt alt sammen.